Vi har rigtig meget af heroppe i Hanstholm. Det er faktisk en busk, og skal jeg prøve at vise jer. Hvis vi går herover, der har busken sådan nogle gule bær. Også her. Jeg har en bedre busk herovre, vi lige kan prøve at se på. Skal I bare se her. Ja, det her det er så havtorn. Det er nogle bær, der smager skide godt at spise. De er sådan rigtig meget syrlige i det. Sådan faktisk lige så man ser sådan noget gulligt saft. Det er som man trækker på smilebåndet i hvert fald, når man får det indenbords. Men til sylte, og hvor du har meget sukker i og sådan noget, der er de helt eminent. Ja, det var havtorn. Det smager jo dejligt. Så I kan se, som sagt, vi har masser af det heroppe i Hanstholm. Og vi har også en bus der. Og prøv at se det oppe på toppen. Spækket med det over det hele her. Det kræver, at der skal være meget salt til stede og tør jord. Og det er jo det, vi har her. Salten den får vi ud fra havet af. Og tørken, ja, det er typisk, fordi det ligger på en bakketop, hvor der ikke er nogen træer til. Det ikke over, men solen den står bare og værer på hele tiden. Så havtorn,